Og når jeg siger 1, 2, 3 nu, og vi giver lige plads, så, og det er kun Olav og Jes, der må dirigere. Niels, fremad. Du er der klar eller noget? Ja, 1, 2, 3 nu. Så er det. Lige nu. Ja, det er godt. Ja, bag. Venstre ud. Ja, venstre ud. Niels, venstre. Og så styrer du bare frem. Du skal vente om. Du har ryggen i hovedet. Sådan der. Lige en halv omgang der. Og jo, han står på bolden. Bare kom til. Sådan her, ja. Nej, nej. Ja, venstre højre. Niels, venstre. Og så lige meter til venstre. Til venstre, Niels. Til venstre udøver. Niels, til venstre. Ja. Niels, venstre fod udøver. Højre. Venstre fod udøver. Og så bare frem med den. Niels, højre. Frem med den. Højre. Frem med den. Det er sådan, ja.